er The Shit Man her igen med Jannik og Kian. Sig hej. Hej. Goddag. Og jeg laver lige en jernspade. Det var den der kode til GTA, den der hurtige bil. Ja. Jeg kender en, som... Vi har brug for den. Han vil gerne lige have koden ham, det sidder lige siden af ham. Han er hjemme hos mig, Emil. Hvad så, Emil? Men Emil, kan du huske koden? Jeg har brug for mere. Det er godt med at have 64 gange 5 stacks af det her. Mursten. Ja, det er også fint nok, hvis jeg får lov at ligge der. Det er lige meget. Hey man, slap af. Hvad? Hvordan fanden? Okay, der kommer skelet op af vores bil. Hvad lidt, dreng? Hvad? Ja? Hvad? Det gør det godt lige om lidt. Eller det gør jeg senere i dag, okay? Nej! Det gør det senere i dag, Emil. Emil, den der kode. Prøv lige at sende en link. Nej. Hvad? Jeg fik en endermand! Jeg har et enderperl. Ja. Har du? Ja. What the fuck? Der er et skelet inde i vores hus! Ja, ikke også? Christian? Ja. Hvor kan jeg være? Christian, kig mig dybt ind i mine øjne. Hey, prøv at give mig det. Nej. 4, 8. Oh yeah. Fuck, du ser grim ud. Okay, så prøv at se mig. Ja. My little pony, my little pony. 4, 8. Da du di du di dam. Okay, prøv lige at have et stort værelse, siger jeg da lige. Hvad med Janniks? My Little Pony, må jeg få den? Hvad se mig? Jeg har smidt den til dig. Du har fået den. Nej, jeg har ikke. Hvad for nogle hoveder kig. Du har den på dig, Kian. Nej, bror, jeg havde en til. Oh my god. Jeg ser klar mod. Prøv at give mig en af dem. Hvad synes I? Så jeg ikke klar mod med det her hår? Prøv at give mig en af dem. Nej. Vi gider ikke rigtig god til at gå den kode. Jannik, du da bare bo sammen med mig, hvis det er sådan. Jo. Eller hvad med, at vi river hele den her væg ned, og så bor vi sammen? Nej. Jo, kan vi det godt. Så bor vi alle sammen. Ja, Christian, jeg har med jern til dig. Okay. Men jeg brænder lige noget andet lige nu, men... Jeg brænder clay. Okay. Men jeg vil gerne have... Kan vi ikke have det ud af mursten? Nej, det gider jeg ikke. Nej, altså, det er du skal... Ja, fuck, jamen. 4, det 2, 5, 5. Jannik. Hvad? Så hvis der er nogen, der gider sove inde hos mig, så kan I bare komme, bror. Jeg har nemlig 2 gæsting. Hvem gider sove hos dig? Nej. Prøv at komme ind og se. Hvad? Og jeg har den midten. Jeg har den herude. Jeg vil have den der herude. Hvad er det
Det tror jeg. Hvad er det her, Kian? Hvad har du gang i? Det er ikke Du kan noget. sgu da ikke bare bræste ind og smadre andres hus. Det der er altså dumt. Vi boede sammen. Det var kun... Det kan sgu da godt være, men derfor kan du ikke bare komme ind og smadre det hele, vel? Hvad er det? Ja, okay. Der overdrev jeg måske. Nærmere på det. Den her bruger, jeg skal... Skriv om mit hus, Jannik. Ud. Hvad? Hvad? Nej, jeg ved Gå nu væk, Jannik. Jannik, gå nu væk. Gå nu væk, Christian. Okay, nu smadrer jeg bare hans hus totalt. Nej! Stop! Stopper du så? Fedner! Stopper du? Giv mig mine ting! Giv mig mine ting, og jeg smadrer dine mursten. Nå, nu har du da i hvert fald... Og jeg... Nej, men jeg... Og jeg hjælper Christian, hvis du gav ham en ting. Fint. Der røg din gæstesæk. Okay. Så kan du selv lave din egen. Vi gider ikke have vores egen. Nu begynder I to bare at gå mod mig. Fuck I onde. Jeg gider ikke have nogen ting. Heller ikke her, fordi man skal have... Alle sammen, de skal alligevel sove. Ja, men det pynter ens hus. Oh my god, Kian. Tænker du bare på... få pyntet dit hus? Ja, de skal da se pænt ud. Ring til politiet. Ja, jeg trykker bare 911, og så kunne jeg ringe til politiet. Ringer. Hallo, prøv at se her. Prøv at give mig. Ja, prøv. Det gjorde ondt. Prøv at komme og se dit hus, Christian. Fuck, du ser Det prøver jeg lige at se. Du ser mig. Held op politiet. Flot. At hjælper de dig nu? Jannik! Hvad? Vi laver videoer her. Jeg slår dig. Jeg tilkaldt en hel politistyrke. Nej. Og det kommer ikke. Ja, det er ikke politistyrke. Hallo, hvad spiller I sammen? Nej, ikke. Jeg har ikke. Der mangler det der sådan... Ja. Hvorfor har du det mursten der? Hvorfor har du taget 2 mursten herovre? Og det er Rockstar. Jannik! Det har jeg heller ikke. Jannik, giv mig dem! Jeg har ikke det. Jannik, giv mig dem! Jeg har ikke. Hvorfor har du det så i hånden? Jeg har selv brændt noget. Hvordan det var? Jeg fandt noget clay. Nå. Og så giver du bare mig skylden. Du er nederen, Kian. La. Ej. Hvad? Jeg spiller GTA. Jeg spiller GTA. Kian, stop. Ej, Hvorfor fuck kom der lige en hel masse rødt ting her? det er raketter. Det er fordi, når man bruger Super Breaker, så kommer det frem. Fuck dig, dit svin, men du skal bare dø. Hvorfor skal jeg det? Ikke dig, det er Jannik. Hvorfor skal jeg det? Fordi du har da taget mit. Nå, men det har jeg ikke. Hvorfor er det så 2 stykker af død her? Det ved jeg ikke, men jeg har ikke taget det. Så siger vi det. Men det gør vi jo. Ja, det gør vi. Men jeg kan jo også bare rive ned hele dit hus. Så er det væk. Kommer du og kigger?